Hej så alle sammen. Jeg har lige lavet min nye kanal her på YouTube. Eller jeg har aldrig haft en kanal her på YouTube, så jeg har bare lavet en kanal her på YouTube. Og ja, det bliver sådan ikke sådan beauty, det bliver sådan mere fashion eller ja, altså meget normalt blog-agtigt. Øhm, ja, og jeg havde lidt i tankerne om, at jeg kunne lave et haul til jer, men jeg havde ikke rigtig købt noget her for nylig. Så tænkte jeg lidt, jeg kunne måske lave et sommertøjsagtigt haul i det. Så det har jeg valgt, at det er sådan, at jeg fortæller priserne og alt det der, ligesom i et normalt haul, men det er ikke noget, jeg har købt lige her i den her måned eller noget. Det kan være fra de sidste 4 måneder. Og det er det så også. Ja, jeg vil bare begynde. Og jeg starter med overdelene, og så tager jeg underdelene til sidst. Ja, det er sådan noget som shorts og alt det der. Ja, allerførst så har jeg sådan en t-shirt her fra Samsø. Ja, jeg har nu ikke at se det. Det er bare sådan en koralfarvet en. Rigtig lækkert stof, sådan det kan strække sig også. Og det er sådan, jeg kan jo passe dem i længere tid, så. Og når jeg siger de, det er fordi, at jeg har en til. Samme mærke, samme form og det hele. Ja, bare i skrigegul. Rigtig fed farver. Og de to, de til sammen kostede 300 kroner, fordi jeg købte dem samme tidspunkt, ja. Og jeg har bare købt dem i Salling. Men de kan selvfølgelig bare købes i Samsø-forretningerne. Og så har jeg sådan en top her fra Cheap Monday. Ja, den skal vende sådan her med front. Så er der sådan en Cheap Monday mærke her. Og det er sådan en top, hvor der er sådan noget plads her i siden. Sådan en rigtig luftig en. Ja. Og under den, så kunne det være rigtig smart at have sådan en bandeau top, man lige kunne se her i siden, ikke? Så jeg fandt lige min bandeau top også. Og jeg kan ikke huske, hvad den der top den kostede. Men min bandeau top her, det her det er en skrigpink, virkelig skrigpink. Og de er fra, så har jeg sådan en gul, de er fra Føtex og koster 25 kroner per styk. Og de kunne få at se det ned i extra small. Jeg ved så ikke lige, hvilken størrelse, jeg tror det er omkring de medium størrelsen var op til. Ja, det synes jeg vil være rigtig sødt outfit, eller hvad jeg kan sige, med den på. Og så har jeg sådan en top her fra Forever 21. Og ja, den har jeg købt i Dubai. Jeg kan simpelthen ikke huske prisen på den, fordi at det er et år siden cirka. Ja, men en rigtig flot prikket trøje her. Rimelig gennemsigtig, så man skal bare lige have en hvid top eller en sort top indenunder. Det bestemmer man selvfølgelig selv. Men jeg vil råde til at tage en hvid top indenunder, for det skulle du ikke se de sorte prikker. Ja, og det har sådan noget blonde ting længst her. Ja. Så har jeg en tanktop, eller hvad man kalder det. Skulle jeg mene det her. Fra Just Female. Og den her koster omkring de 200 kroner. Ja, og der er sådan noget sort skrift på her. Og du må ikke spørge mig, hvad der står, fordi jeg har ingen idé selv. Jeg har bare købt den, jeg skal bare have den. Men jeg er lidt træt af, at den har mistet sådan lidt farve. Det tror jeg ikke, I kan se. Den skal være helt sort, men der er sådan nogle hvide prikker ind igennem, eller sådan ind imellem det. Fordi det er jo lavet på hvid trøje, så ja. Yeah. Det er jeg lidt træt af, men det overlever jeg nok. Også hvis man skal have sådan lidt en langærme på sådan til senere om aftenen, sådan en dag, hvor det ikke er sådan specielt varmt, så er der sådan lige sådan en blonde langærmer her, med sådan nogle detaljer her, hvor det er syet ind. Ja, den er rigtig sød, synes jeg. Og så har den sådan et lille hul her, omme på ryggen. Ja. Så har den også sådan et undertingelingstegn, så den ikke er alt for gennemsigtig. Men man skal nok alligevel lige have en top indenunder, fordi det kan godt
være lidt for gennemsigtig. Og den er for objekt, jeg kan simpelthen ikke udtale det. Jeg tror godt, I kan se det. Ja, jeg har købt den i den der sådan kæde der, Bestseller, Villa, Vermuda og Pieces. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad for en butik jeg har købt den i. Men ja, nu kommer vi lidt til underdel og alt det der. Og der har jeg lige sat en kjole ind. Det er sådan en rigtig fin kjole. Jeg tror godt, I kan se den. Den er fra Nymph, skulle jeg mene det hedder. Jeg kan ikke helt udtale det. Ja, den er også sådan lidt gennemsigtig. Og den har jeg købt på Smart Girl. Den har sådan en rigtig fin bånd her. Sådan koral lidt skrige koral, ja. Og så er den bare grå, og så har den sådan noget sjov fnug i. Hvilket jeg synes, der er rimelig fedt. Og her, hvor man har sine arme ud, så har den sådan noget, altså der er hul her til dine arme, og så er der sådan lidt tanktop i det, synes jeg. Og det synes jeg er virkelig fedt, især når man har den på. Og så har jeg sådan et par shorts her, fra Sisters Point. Ja, og det er sådan lidt, jeg synes de er sådan malagtige, fordi de har både lille, rød og mintgrøn. Mintgrøn er nok hovedfarven i det. Og ja, jeg synes bare, de er rigtig søde. Og så har den lige et par baglommer her med, hvis det nu var. Men den har ingen lommer foran, det er sådan nogle snydelommer, som jeg nok kender. Ja, men de sidder sådan, de er ikke så, jeg synes ikke, de sidder så tæt på ens lår, måske fordi at de ikke lige det største lår, men altså. Og så, de er sådan lidt, de sidder rimelig langt over på en, så ja. Og så det sidste stykke tøj, jeg har, det er sådan et par shorts her, prikket, fra Dr. Denim. Og ja, det synes jeg også er rigtig sød. Og den her gang, så har de lommer foran. Jeg tror godt, I kan se det her. Og det synes jeg er rimelig rart, fordi man lige kan have sin telefon, hvis nu med et eller andet sted. Jeg elsker at have lommer foran, fordi min telefon, den skal jeg bare med på mig. Det er bare en af de ting, det er bare et must have på bukser og shorts og sådan noget. Selvom der ikke lige var på de der sådan sidste foran der, men og så har den også lige en opfoldning her, som jeg også synes er sådan okay fin, specielt på short. Det er også rimelig sødt. Og ja, det var mit sommerhaul-agtige sommertøj-outfit. Ja, jeg håber I kunne lide det. Og videoen den blev vist rimelig lang, men ja. Og jeg håber bare, I får en rigtig god sommerferie, og det hele sådan den lige er startet. Men ja, til alle jer, der skal på ferie, nyd nu endelig solen, nu når den ikke er her i Danmark nu. Men jeg håber på, at den kommer, da jeg selv skal være herhjemme hele ferien. Men hej hej!